Jeg husker tydeligt samtalen, vi havde en morgen torsdag, gik ud på en markvej ned på arbejdet, hvor jeg også sagde til dig, at der er noget, der begynder at give mening for mig. Uanset hvad jeg ligesom forsøger og prøver at gøre, så bliver det bare ikke bedre. Jeg skal bare ned på arbejdet og sidde på stolen og ikke gå særlig meget rundt. Løfter jeg ikke børnene mere. Jeg svinger dem ikke rundt mere. Jeg hopper ikke på trampolin med dem mere. Når jeg tømmer opvaskemaskinen, støtter med hånderne. Så du begynder egentlig, uden du faktisk tænker over det, at sætte en masse begrænsninger op for dig selv, i håbet om, at den ro til kroppen, og at du ikke gør de her ting, skal hurtigere bringe dig tilbage. Desværre er der ikke noget, der leder mig den rigtige retning, tværtimod. Så det er jo det, du ligesom trækker over dig selv på det tidspunkt. Og egentlig bare måske må erkende, at du skal finde et nyt niveau og gøre tingene på. Heldigvis gik det ikke sådan. Nej, heldigvis. På den måde ændrede det hele sig på den her weekend faktisk. Lige pludselig kunne man ligesom se sig selv.